Det må være Tour de Forhus. Ja, lige præcis. Det er nemlig Tour de Forhus. Det er Punikum. De har åbent af i et halvt nu, gav jeg. De har åbent af i et halvt nu. Ja, det er jo. De har nok en lille hjemme. Det kan de godt. Det var de kongelige, du. Yes. Ja, vi jo bringer det til dig, for nej, vi skal lige have den anden med, du. Vi har den. Vi har der igen fra 0 til 7 år, jo. Jeg vil gerne have, du. Dem tager vi med igen. Okay. Well, first, de kongelige. Ring og leve! De kongelige! 1, 2, 3! Hurra! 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 Tryk med! Tak, ja. Og så? Der har vi Jorden igen, eller? Ja. Fra 0 til 7 år, der har vi Mikkel Sørensen. Får du se ham herop? Fra 8 til 14, fra Storhusen. Fra Heidi Jessen fra 15 til 39. Fra Finn Hansen. Og undertegnet. Du kan se her. Finn. Har du fundet din hjem? Nu skal du blive der, Mikkel. Ja. Den er hjem. Den rev med øret af den. Ja, den har øret, den har en gang. Men den er rev med øret, det kan jeg godt tage det. Og aldersmæssigt, der er vi fra 6 til 78 år.
han have et her? Jeg kommer med en. Jeg skal lige have billeder af Victoria her. Skal jeg tage en mere? Den må du beholde. Og så er det også en rosette der til Hasbjørn, og så fedt om den her. Ej, lige for jeg ønsker mig. Ja, ja. Det skal vi høre. Tak for det. Jeg håber, vi har hyggeligt. Og kom igen, eller hvad? Jeg synes, at du er fisk på. Ja, ja. Kan vi jo bringe leve, fordi den yngste og ældste, de skal længe leve i 1, 2, 3. Hurra! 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 Vi tak for i dag. Tak for det. Kom. Det er hyggeligt.